Så skal vi igen have lidt musik. Jeg har fået gæster her på scenen af en ret farverig gruppe, nemlig Discofil. Og hvad er I egentlig for en gruppe? Jo, vi er bare en flok unge mennesker, der elsker en masse disco simpelthen. I elsker noget 80'er pop? Vi elsker det simpelthen. Vi lever for de 80'er poppen. I har noget ret spændende tøj, kan jeg se her. Hvor finder I inspiration til den påklædning? Nå, vi går bare hjem og åbner vores klædeskab, og så er der simpelthen. Så finder I jeres solbriller frem også? Simpelthen, ja. På midten. Jamen, lad os prøve at høre, hvad det er for noget musik, I spiller. Vi skal høre Disco Tango med Discofil. Yes. Lidt musik, og vi byder Discofil velkommen igen. Hvor skal vi sove i nat? Nu vil jeg vide, hvad det er, der er i vejen. Du sover her.
Han sover også alene, det vil jeg ikke finde mig. Det er jo ganske simpelt naturstridigt. Hvor skal vi sove i nat?